Okay, vi skal lige have Koben, Stemshot, walkie-talkie og den der. Settings. Så den her, så kan jeg bare give dig masser af adrenalin. Jeg tror ikke, du kan give mig det. Jo, det er det, jeg kan. Skal jeg give jer? Damn. Okay. Okay. Jeg er ikke lige der. Jeg kunne give dig det. Jeg kunne give dig det. Oh shit. Sådan der. Nu er ready. Okay. Hvad er det planter? Shit. Okay, jeg gør det her. Skal du lige samle alle de ting op? Så looter jeg bare. Hvor var jeg Okay, 2 stemmeshots, bro? Jeg blev nødt til at gå igennem en larm, tror jeg, eller laseren. Nej. Ja, spillet går basically ud på, at ja, man er forbryder, og så skal man egentlig bare hygge. Hygge, det er et horrorspil, bro. Ja, så skal vi jo... ja, så er der masser af udfordringer. Masser af monster. Det gælder om bare... Det er stort set bare heist-spil. Heist-skyser. Payday med horror. Oh shit. Ja, Payday med horror. Det er klart. You fucking dumbass. Det var ikke mig, det der. Det var dig, det der. Jeg står og lootede. Nå. Upsi. Pakke er fuld. Fuck det der. Kom lige. Der er en save her. Hallo? Der er en save, bro. Ja. Kom lige. Hjælp mig med at åbne den der. Okay. Lad mig cook her, Det er ikke hacking, det var forkert. Okay, Op, ned, op, venstre, op. det ved jeg ikke. Bindestreg, der blinker. Ja, du skal trykke på filtasterne, din fucking klunk. Nå, skal jeg det? Ja, Arne. Ja. Pil okay, ned, pil til højre. Ja. Op. Højre. Så. Thomas. Du skal ikke læse på din skærm, altså. Upsi. Har jeg fået en achievement? Nej, det er ikke en achievement, det er bare spiller download. Down. Kan du lige til strøm til, eller hvad? Vel, ej. Der er strøm til, for eksempel. Strøm med til, din idiot. Nå, du er lige slukket det. Kan du ikke kigge op i lamperne, altså? Anders, kig lige på mig. Anders, kig på mig. Det kan jeg ikke. Nu er lyset slukket. Jeg er en pressemand, Mikkel. Holy shit. Okay, nu flashback. Vil du prøve på mig? Nej. Jo, prøv lige brug den på mig. Ej, jeg flygter kraftigt med nu. Nej, brug lige kameraet på mig, bro. Anders. Fuck, what the fuck med det der? Disgusting. Anders, prøv at bruge den på mig. Så giv mig den. Okay, så kom. Ja, hvad ved du? Så kom. Hvad ved du? Fuck mine øjne. Au. Og så hvorfor skulle op i og jeg stikker pænt under i mine øjne, og gjorde det sådan en 4 gange i streg. Ja, det gør fandme ekstra ondt i øjnene, når det er mørkt på ens værelse, mand. Damn. Anders. Hvad så? Woohoo! Au!
shit, hvordan fuck kommer jeg ind? Mikkel, din store idiot. Ej, kan du ikke lige kravle ud? Lige kravle ud. Mikkel, din store fucking idiot. Jeg kan ikke nå. Ja, Mikkel, så... Kæft, du dum, Mikkel. Jo, min hjerne til dig ikke fejl. Shit, Anders. Anders. Oh shit. Hjælp mig. Fuck, den er grim, man. Hvad fanden er det der, altså? Ingen engang ens forældre vil kunne lide det der. Ja. Det gik da meget godt. Jeg tænker, vi prøver igen. Okay. Man burde low-key bare stå her og kigge på ham derinde. Har lige nøglen. Gun. Anders. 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 Jo, Anders. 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 Hej. Lige i hovedet. Hvad er det, der sker med din stemme, bro? Hvorfor er din stemme så dyb? Hvorfor er din stemme så dyb? Din fucking psykopat. Au, hvad helvede. Psykopat. Au. Stå stille. Jeg gør der ikke noget. Jeg bliver skudt. Jeg bliver skudt. Jeg bliver skudt. Jeg bliver skudt. Fuck. Anders. Anders, dit stemme blev sådan sygt dyb lige før, mand. Den der, du kan ikke gøre den der ting i Repo, der gør din stemme sådan sygt retarderet, ikke? Ja. Det var sådan du lød. Sådan helt mørkt, da du havde den der ting på hovedet. Jeg skal stadig bruge walkie-talkie. Jeg skal bruge hacking device. Waiting for team. Kom nu. Okay. Højre, ned. Højre, venstre. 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 Venstre, din fucking idiot. Jeg er forvirret. Højre, ned. Højre. Nå. Fuck din klunk. Venstre. Højre. Hov, fuck. Venstre. Ja. Op. Ned. Op for helvede! Du fucking idiot. Undskyld. Venstre. Højre. Ned, op. For fuck's sake, det kunne heller ikke være sværere, kunne det? Nej, det kunne det nemlig ikke. Okay. Ja, det... Din fucking idiot. Så hvad der skete sidste gang, så kom der en monster og dræbte dig. Ja. Og så døde du, og så tabte vi. Hvad er det? Hvad er det, der sker, Anders?
What the fuck er det der? Damn, nej tak. Nej. Nej, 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 nej. Jeg prøver at redde dig, jeg prøver at redde dig. Oh, what the fuck? Fuck, du grim. Hvorfor? Han gik med sådan en stokke, som hvis man har benproblemer eller er gammel. Der er et blindt monster nu, tror jeg. Ja, er det ikke den, vi lige har kæmpet mod? Jo, jeg tror, men så skal vi bare passe på, fordi det er blindt, så. Ja, men den er jo ikke død, det er sgu da derfor, når du råber og skriger, så kommer han lortet mod dig. Nej, den er blind. Ja, den kan jo høre dig, din fucking idiot. Okay, god pointe. Du skriger, og så kommer den over til dig. Jamen, den er blind. Ja, flot. Det betyder ikke, at den ikke kan høre dig, altså. Okay, Mikkel. Kender du historien om ham, der hedder Lars Lykke? Han er en meget farlig mand. Nøgle. Hvad fuck siger du til mig? Nøgle. Nå ja, der er sgu da nøgle. Hvor fuck er nøglen? Nå, derovre, den fuck kaster den så langt, altså. Holy shit. Jeg er jo retard. Jeg vidste ikke, du kunne kaste den så langt. Gider du være, mand? Hvad så er han, Lars? Det er mig, der hedder Lars, men den må også Lars. Hvad fuck? Hjælp. Hjælp mig lige med at save den, bro. Mere. Kom nu i gang, for nu. Det er jo ikke fastbanger, det der. Nej. Op, ned, højre, op, venstre. Boom. Og så her, Mikkel. Hvor går jeg så godt med flashback, man gør det? Au, for satan! Hvad sagde du? Jeg løber. Oh! Taber. Kom lige. Kuk. Kuk. Nej, kom nu herover. Kom nu. Skal jeg se, om han lige bliver smuglet. Anders, kom nu. Vi skal, du ved. Kom lige. Og så åbn døren. Din retard. Nej, jeg pisser til en gang. Hvad er du sjov? What the fuck? Fuck er det der? Det er også COVID, what the fuck? Hold da kæft. Hvad er det du gør? Vi skal bare fuses. Ja. Det er det. Ved du hvad det om? Nej, Anders! Det er væk. Er det Bradford? Fuck, hvor er du grim. Jeg er bange. Fuck. Jeg elsker KitKat. Døren er åben dernede, Anders. Nice. Den er ikke åben. Alligevel. Ikke trigger alarmen. Nej, selvfølgelig ikke.
Jeg tror det er det der tiltrækker de der bagerster. Det kunne så være lige meget. Præcis. Du kan lidt kravle under nogle af dem, tror jeg. Nej, det kan du ikke. Du kan bare trigger dem, og så kommer de ikke på igen. Øj, Anders! Nej. Prøv at se mig! Prøv at se min goofy ass krop! Hvad sker der for mig? Ej, Holy shit. det er da også meget hyggeligt det her, kan man sige. Jeg kan ikke se en skid. Kan jeg stoppe med at se Du så kan goofy ud? fryse mig, du kan ikke brænde mig. Jeg var med i den sygeste English to Spanish lige der. Hvor mange penge har vi for? Vi har for 22.000. Hvor meget skal vi have for? 37.000, damn. Vi har en mysterious mask. Hjælp Anders! Hun er fandme grim. Anders, kan du ikke lige komme? Anders? Anders? Kukalu. Okay, kan jeg stoppe med? Ja, damn! Hallo? Ej, 35 der. Find the real one and replace it with this. Ja, hvad så? Hvor fuck er du? Jeg er på det der museum der. Jeg har den der mysterious mask, som vi kan bruge til at replace den rigtige, og nu der er det der lorte spøgelse. Jeg har lige hørt monster, Mikkel, aldrig. Nej, Mikkel, spøgelse! Fuck. Jeg har masken, vi skal replace en anden maske med. Det var det. Mikkel, jeg må lige kigge på her, hvor vi lige kan vinde. Ja, vi har mere end rigeligt. Men jeg har mysterious mask. Vi ser, om vi kan få masken. Hvad for mask? Masken. Prøv at kigge i vores quest eller vores ting. Vi skal tilbage til det her museum, tror jeg. Mikkel, jeg har lige hørt monster eller noget. Jeg er lidt bange for at gå ned. Så er vi tog ind. Ja, Anders. Kom ikke lige herover til exit-døren. Nå, ja, hvad så? Vi kan crack en safe. Der er spøgelset her. Men fuck. Jeg kan ikke... Døren er lukket. Fuck you. Hvor fanden skal jeg så ned? Hvad er pointen? Skal jeg bare se dig død, eller hvad? Nej, du var for at åbne safen, og så kom det der spøgelse, din fucking idiot. Nej, der. Sådan der, Mikkel. Hvor fuck kom du ind nu? Jamen, dit hoved der igennem væggen. Så kunne jeg bare crouch ind til dig, og så var du live. Så. Hvor er der her? Undskyld, nej. Au. Sådan der. Op, ned, op, ned, op. Jeg har ikke nogen idé om, hvor fuck vi skal hen. Same. Spil!
Nej, hvis den går efter mig, jeg fucking knipper det lort. Lad mig få det gun! Nej, du gør det ikke! Fuck dig! Din klamme fucking... Nå. Oh shit. You better fucking run. Fuck. Så den gør sådan her. Hvis man gør hvad? Put off fusen if maintain. Flot. Så bliver den Det er maintain ikke vigtigt. fucking bums, hvis du kunne læse det. Okay. Jo. Kæft smart. Altså, så... Hvad er det? Kugger jeg lige nu? Nej, du kunne ikke. Tag alle de her bøger ud af. Lad med... Hvad fanden? Du kunne også bare tage mit loot, hvis du ikke havde gjort det allerede, mand. Nu sidder man bare og venter. Ja, okay, jeg kan ikke se en fucking skid, man. Holy shit. Sådan der. Ud af ventilationsgagt. Hvad fuck laver du der? Det er ikke Michael Jacksons... Nej, jeg tager sikkert fra tøj nu. Damn. Okay. Hvor fuck er du henne? Altså, nå. Jeg sværger, du bliver bollet af det der spøgelse der med. Ja, du kan ikke komme der. Oh shit. Nej, jeg koger jo fusen rundt. Ja, det er fandme interessant, det her var peak gameplay. Fuck, du var ikke derhen. Du var omvendt. Fandme løb. Yep. Du kan ikke komme igennem der, bro. Og så banker du ud i luften, hvad fanden? Nu må du fandme stoppe med at putte flere ting i, altså vi har sådan 20.000 mere end vi burde. Kig på mappet, din fucking idiot. Det er på tavlen, menneske. Jeg går fuldstændig stikker. Hvad er nøglerne? Nøglen? Nøglen. Hvilken fucking nøgle? Hvilken nøgle? Jamen for helvede, skal jeg fandme tage sådan en Candy Crush nu? Nej. Og selvfølgelig, når jeg skal til at spille, så fucking sker der noget vigtigt. Damn. Ej, men så bliver jeg jo også med det nu. GG. Fuck. Jeg kunne vel brække nakken på ham. Well. Det var fandme flot. Ja, men ja. Skal vi sige, det var det, eller hvad? Ja, det vil jeg sige.